Men kan vi ikke lige komme over og se værelset? Det er High Roller Suite næsten på Monte Carlo. Jeg er ikke sikker på, at High Rollers de selv skal gå med bagagevogn. Jamen det er det igen. Vi er jo ikke High Rollers endnu. 25 det her år. Det er dobbelt der, Peter. Loft. Lost loft. Så. Ej. Det er godt booket det her, Peter. Tak. Nu er vi der sgu. Hvem tror vi har derovre? Tror du, det er et ekstra rum, eller tror du, det er ind til nogle naboer? AAAAAAH! Jeg har stået hele tiden. Ej, det er ind til nogle naboer. Jeg har fået stød, siden vi landede i... Den er sikret. Det betyder, der er strøm i hegnet. Jeg har fået stød, siden vi landede i Kennedy Airport. Ej, det er sindssygt.